Halse, perfekt fredag i Roskilde Idrætspark. Vi vinder 5-1 over Nykøbing, og drømmen lever. Hvad var det for en kamp, det her? Det var en fed kamp. En kamp, hvor vi var der 100%. Vi kommer ud med et rigtig godt udtryk. Nogle af de ting, vi har snakket om, kommer højt på dem. Får stjålet nogle bolde og får scoret. De kommer lidt tilbage i anden halvleg for reduceret, men vi får scoret til 3-1 og bliver ved med at jagte. Vi ved, at målscoren måske kan komme i spil i sidste ende, så det var vigtigt for os hele tiden at blive ved med at angribe og være en fed fredag aften i Roskilde Idrætspark. Og personligt for dig selv, 150 kampe i FC Roskilde, du kom tilbage til klubben i sommer. Hvordan er det at runde så skarp en milepæl, som de færreste får lov til at runde? Det er da dejligt. Det er ikke noget, jeg rigtig tænker over i dagligdagen, men det er da stort at runde 150 kampe i en klub, der betyder sindssygt meget for mig, og også var årsagen til, at jeg vendte hjem i sommer. Det var nogle gode mennesker, der er i den her klub, og man kommer altid herned, får et godt smil, folk er venlige, og vi er bare en stor familie, der omfavner hinanden, har det sjovt, arbejder på en hammerne hårdt, og forhåbentlig kan opnå noget stort. Og vi bider lidt tilbage i tabellen. Er der stadigvæk tro på, at det kan lade sig gøre? Ja, det har der altid været. Når det er matematisk muligt, så jager vi. Men det er ikke sådan, vi har fokus på tabellen eller noget andet. Vi har fokus på den næste kamp. Og i dag var kamp mod Nykøbing, hvor vi havde fokus og kunne levere en toppræstation. Og nu venter der en ny kamp på lørdag, hvor vi skal levere en toppræstation. Og så må vi se, hvad der er i sidste kamp at spille for. Det handler om at være fokuseret i den næste kamp og levere en god indsats. Og så håber vi, det er nok til 3 point.